Hej og velkommen til episode 1 af hvordan man får sin hverdag til at gå. Jeg hedder Frederik. I skal høre en historie. Jeg skal lige sætte musik på. Og jeg er sikker på, at mine gode venner vil komme og hjælpe mig med at lave en historie. Er I klar til det? Her kommer Store Tom. Store Tom. Han er glad. Se hvor han smiler. Hej du, Christian. Kom frem med dit skjul. Hov, hvorfor har du en nissehue på? Det ved jeg ikke. Har du ikke lyst til noget græskarjuice? Den er der. Men jeg må ikke drikke for min mor. Så hvor er det bare en dejlig dag i dag. Vi cykler. Haha, se hvor dejligt det er at cykle. Jeg synes vi skal tage ud og spise en is. Var det ikke en god idé? Jo, bare ikke med lakridssmag, for det kan jeg ikke lide. Så lægger de sig ned på jorden. Hvor er det dejligt. Og de kysser. Nej, det gider vi ikke. Den sidste historie vi vil fortælle. Pludselig lever alle op. Alle er gode venner. Her ser du Tom og Jerry. Tom og Jerry kan godt lide at spille musik sammen. Og lige nu danser de. Og med trommer. Og æbler. Hvor har vi det dejligt i solen. Se hvor glad Tom er. Han er bare glad. Det var alt for nu. Tom, kan du sige farvel til alle børnene? Hej. Og Jerry? Hej. Og nu slutter vi med en sang, hvor alle er glade og danser. Yay! Jubi!